Om en uge, der er der valg, og nogen kalder at stemme i dag, hvis de er under 18. For jeg har fået at vide, at jeg vil få det svært her på handelsskolen, fordi jeg er fra SF, og fordi jeg er fra Køge Gymnasium. Men nu må vi se, hvad der sker. Så jeg har valgt at gå all in. Jeg var til Nephew-koncert i weekenden, så jeg vil faktisk bygge den her åbningstale nærmest kun på Nephew-citater. I dansk politik, der er vi nået til en skillevej, både nationalt og også i kommunen. Vi skal finde ud af at vælge, hvad det er, vi gerne vil have. Der er noget, der ikke rigtig hænger sammen. Det hænger ikke sammen, når Venstre og derovre og konservative sidder altid og snakker om skoler, flotte skoler, gode uddannelser, et godt klima og flotte plejehjem, mens man bare ikke ser det i virkeligheden. Så er det ligesom at sige, at Mexico ligger i Spanien. Det er ikke rigtig godt. Samtidig med det, så skal I vide, at SF altså er Superliga, når det kommer til folkeskolen. Vi vil virkelig skolerne. Vi vil have en renovering af folkeskolen. Vi vil have, at de har de bedste materialer at arbejde med, og vi vil have, at børn har det godt. For vi ved også, at det er tåbeligt at overlade de ældre til sig selv. Og der vil jeg igen tage et Nephew-citat, fordi Venstre mener jo, i forhold til deres ideologi, at man er sin egen lykkes smed. Og der mener vi i SF, at man ikke bare kan klare sig med hjælp fra sig selv. Vi ved, at folkeskolerne er noget af det vigtigste, vi har. Og derfor undrer det mig, at Venstre bliver ved med at nedprioritere dem, og stadig siger, at de valgte bedste folkeskoler. Så spørger jeg så igen Venstre, kan I godt selv høre, at I lyder som en nar, når I siger det? Vi ved, at vi skal gøre noget for klimaet. Derfor vil vi have en grønnere by, og det får vi ved en billigere offentlig transport. Hvis vi ikke laver det, så vil vi om 50 år stå og sige, åh, man skulle have sagt noget, og åh, man skulle have gjort noget. I SF, der gør vi noget, og der vil vi noget, og der siger vi noget. Og nu synes I måske, at jeg lyder vred og bitter, det er jeg ikke. Jeg er ikke en wannabe Darth Vader. Jeg ved bare, at SF og jeg kan gøre det så meget bedre. Så når de om lidt begynder at snakke om miljø og folkeskoler og ældrepleje, så husk, hvem det er, der er ødelagt de sidste 9 år. Og husk, hvem det er, der gerne vil gøre det bedre. Husk, hvem det er, der har løsningerne. Det er SF. Blar, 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 konservative venstre. Blar, blar, blar. Stem rødt. Ja. Tak til jer. Vi giver ordet til Mads.